I omklædningsrummet til Vejleholdet Vikings kampe er der besynderligt stille i forhold til, hvad man normalt oplever, når unge mænd klæder om til fodbold. Forklaringen ligger ikke i, at de ikke er venner eller ikke hygger sig. Nej, forklaringen er, at ingen af dem alligevel kan høre, hvad der bliver sagt. Døves IK Viking er nemlig et hold bestående af døve spillere. Kenneth Borg er fast mand på holdet og forklarer her, hvad den største udfordring er ved at spille fodbold uden at kunne høre noget. Det må uden sammenligning være kommunikationen. For det er bund og grund det, der handler om, at man kan høre hinanden, man ved, hvor man har hinanden hele tiden. Vi skal være mere visuelle med vores øjne og kigge, hvor. Og det er helt klart den største udfordring. Kommunikationen er også den største forskel på at spille fodbold på et døvehold i forhold til at spille på et hørende hold, mener forsvarsspilleren Nick Gabba. Ja. Det forskel på døv og hørende er, at døv kald, der får ting mere visionelt, at vi bruger øjnene, vi kigger på hinanden, og det er mere visionelt. Og på en hørnekold, der forskellen er, at man slakker. De fleste af vikingspillerne kan intet høre, men holdleder Rasmus B. Hansen kan høre en smule, og kan som en af de få også udtrykke sig tydeligt med sprog. Men på banen er det vanskeligt. Måske mig og en spiller kan høre lidt, måske høre lidt, hvad dommeren siger. Men ikke det hele, fordi vi mest har mundavlige, så vi prøver at forstå, hvad dommeren siger. Rasmus mener ikke, at høreskaderne hæmmer spillerne synderligt. Det handler om at være godt forberedt rent taktisk og have konditionen i orden. Hæmmer også ikke så meget. Det er mest koldingssalten, det handler om, at man har ting på plads før kampen og ved, hvad man skal gøre under kampen. Som dommer er det en lidt anderledes opgave at dømme kampene med de høreskadede spillere. Det er noget anderledes. Man kan ikke fortælle spillerne, hvad det er, man fløjter for. Man skal have armen op, og så må man med tegnsprog forsøge at fortælle dem, hvad det er, man har fløjtet for. Modstanderne fra Dalby GF har tidligere på efteråret mødt Viking. Og de har talt om, hvordan de skal spille mod de døve spillere. Jamen, det var sådan set hurtige hjørne og hurtige, sådan set hurtige kombinationer at løbe i ryggen. Så de kan jo ikke kommunikere med hinanden så godt. Så det var i hvert fald med at tage hurtige dødbolde. Kampen i dag mod topholdet fra Dalby blev til et nederlag på 5-0. Og det ærger naturligvis vikingspillerne. Men resultatet betyder ikke så meget for Viking, da det er en klub, hvor det sociale og hyggen er det klart vigtigste for spillerne.